Jeg kan tydeligt høre længdehundens glammen, mens de glade duer fører og gule ned. Og hvis blot du er vaks med et lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vore julehjerter sammen? Jeg vil tro, at det bliver bedst, når man er tro. Det er rigtig sjovt at klippe julestads og købe juleknas for sine sparepenge. Og når vi skal til at koge risengrød og brygge nissemjød, så visker alle piger og drenge. Skal vi klippe vore julehjerter sammen? Det er lige sjovt for kvinden som for manden. Så ved du det? Ja, for ved juletid er alting fryd og gammel. Så er alle mennesker søde ved hinanden. Og når julen har bragt vore hjerter i takt, Så bliver stemningen vagt, lige så snart han får det sagt. Hvad siger du? jeg siger, skal vi flette vore julehjerter sammen, mens vi venter på at svinet bærer seng, og vi danser stille sammen, kind mod kind.